Ny forskning har vist, at kærlige relationer er det ultimative mest trivselsfremmende for alle mennesker. Og det er særlig vigtigt for børn, der er under udvikling. Voksenvenner giver mulighed for, at børn kan udvikle deres netværk og på den måde få flere kærlige relationer ind i deres liv. Og vi ved i dag, at kærlige relationer er den bedste eller de mest trivselsfremmende overhovedet for børns generelle udvikling og trivsel. Desuden viser forskning i mønsterbrud, at selvværd og en tryg tilknytning til betydningsfulde voksne er det mest mønsterbrydende overhovedet, vi kan tilbyde børn med henblik på at få mest mulig livskvalitet og udfolde alle deres potentialer. Desuden ved vi, at det er godt for mennesker at blive brugt. Mennesker har brug for hinanden, børn har brug for voksne, voksne har brug for børn, og på den måde bliver tilbuddet om voksenvenner til børn en win-win situation for alle.